Hej. Jeg læser fra det gamle testamente af 1931. Anden kongebog, kapitel 3. Joram, Akabs søn, blev konge over Israel i Samaria i kong Josafat af Judas 18. regeringsår, og han herskede i 12 år. Han gjorde, hvad der var rundt i Herrens øjne. Det var ikke som hans fader og moder, og han fjernede Baals stensøtter, som hans fader havde ladet lave. Men han holdt fast ved de sønder, som Jeroboam, Nebats søn, forledte Israel til. Dem ved han ikke fra. Kong Mesia af Moab drev kvægavl, og så svarede Israels konge en afgift på 100.000 lam, og ulden af 100.000 vædre. Men efter Akabs død faldt Moabs konge fra Israels konge. Da drog kong Joram straks ud fra Samaria og myndrede hele Israel. Desuden sendte han bud til kong Josafat af Juda og lod sige, Moabs konge er faldet fra mig. Vil du drage med mig i krig mod Moab? Han svarede, ja, jeg vil. Jeg som du, mit folk som dit, mine heste som dine. Og han spurgte, hvilke vej skal vi drage? Han svarede, gennem Edoms ørken. Så drog Israels, Judas og Edoms konger afsted. Men da de havde tilbagebragt en strækning af 7 dagsrejser, var der ikke vand til hæren og dyrene, som de havde med. Da sagde Israels konge, ak, at Herren havde kaldt disse tre konger sammen for at overgive dem i Moabs hånd. Men Josafat sagde, er her ingen af Herrens profeter, ved hvem vi kan også spørge Herren? Der svarede en af Israels konges folk, jo, her er Elisa, Shaphats søn, som østede vand på Elias' hænder. Josafat sagde, hos ham er Herrens ord. Og Israels konge og Josafat og Edoms konge begav sig ned til ham. Men Elisa sagde til Israels konge, hvad er jeg med dig at gøre? Går du til dine faders og mors profeter? Israels konge svarede, ak, nej, de Herren har kaldt disse tre konger sammen for at give dem i Moabs hånd. Da sagde Elisa, så send Herren, Herskers Herre lever, for hvis årsyn jeg står, var det ikke for kong Josafat af Judas skyld, ville jeg ikke se til dig eller værdige dig et blik, men hent mig nu en strengespiller. Sig, når strengespilleren spillede, kom Herrens hånd over ham. Derpå sagde han, så siger Herren, grav grøft ved grøft i dalen her. Så siger Herren, I skal hverken mærke til blæst eller regn, men alligevel skal dalen her fyldes med vand, så at I, jeres her og jeres dyr kan drikke. Dog synes dette Herren for lidet, han vil også give Moab i jeres hånd. I skal indtage alle befæstede byer og alle betydelige byer, alle frugttræer skal I fælde, alle kilder skal I tilstoppe, og alt frugtbar er i jord, skal I ødelægge med sten. Og næste morgen, ved afgrøde og for tid, kom der vand fra den kant, hvor Edom ligger. Så hele egnen blev fuld af vand. Da alle morbillerne hørte, at kongerne var draget op for at før krig med dem, blev enhver, der overhovedet kunne bære våben opbudt, og de tog stilling ved grænsen. Men tidligt om morgenen, da solen stod op over vandet, tog morbillerne vandet foran sig rødt som blod. Der råbte de, det er blod. Kongerne har fuldstændig til indegjort ved andre,
De har hugget ved andre ned, nu til byttet Moab. Men da de nåede Israels lejr, brød israelitterne op og slog moabitterne på flugt. Derpå rykkede de frem og huggede moabitterne ned. Byerne nedbrød det på al frugtbar ære jord, kastede de hver sin sten, så den blev fuld af sten. Alle kilderne tilstoppede de, og alle frugttræer fældede de. Sidst var kun Kirjaret tilbage, og denne by omringede slyngekasterne og skød på den. Da Moabs konge så, at han ikke kunne modstå angrebet, samlede han 700 sværvæbnede mænd for at bryde igennem hen til kongen af Edom, men det lykkedes ikke. Så tog han sin førstefødte søn, der skulle følge ham på tronen, og ofrede ham som brandoffer på muren. Da kom heftig vrede over Israel, og de brød op og vendte hjem til deres land. Det var det kapitel.